Velkommen til Appetize Podcast. Hej og velkommen til Appetize Podcast. Dejligt, at du har lyst til at henholdsvis høre eller se med, eller med begge dele. Jeg sidder her sammen med de her dejlige tre kvinder i det, der hedder 50 Plus-panelet, og vi skal, som vi plejer at gøre, lige have sådan en præsentation af, hvem er det nu, de her dejlige kvinder er. Så, Vibeke, ja. Hvem er det nu lige, du er? Jamen, jeg hedder Vibeke og er 55 år og bosiddende i København, men er virkelig fra Jylland. Jeg er fra Randers. Ja. Ja. Jeg har min egen blog, og jeg holder foredrag, og ja, og så har jeg min egen firma sammen med min mand. Og du er lige startet på den her Grand Day Tour, ja. Og den vender vi frygteligt tilbage til. Vi skal lige høre meget mere om den spændende tur. Tak. Bettine? Ja, jamen jeg er jo så blevet 57. Måske siden vi var sammen sidst, tror jeg faktisk. Det er jeg jo glad for. Jeg er jo glad for at få lov at blive gammel. Jeg har fået en lille barnebarn, og hun er jo noget af det, der fylder rigtig, rigtig meget i mit liv. Udover det, så har jeg jo så også mit arbejde med Appetize og med mit reklamebureau. Og siden den gang, vi egentlig også var sammen sidst, og i løbet af den her fabuløse coronatid, så har jeg jo egentlig besluttet mig for sammen med en anden aalborgensisk kvinde at lave et lille, eller et stort måske, men et forlag, hvor vi begyndte at udgive nogle kunstbøger, kunstrutebøger, og har lavet den første, der omhandler Nordjylland. Og det er sammen med Kit, som det kan være, at du så med eller lyttede med, dengang vi havde besøg af Kit i panelet, lige som en suppliant en enkelt dag. Mm. Ja, og så har vi Gitte. Ja, jeg hedder Gitte. Jeg har mit eget lille kommunikationsbureau, og så er jeg udøvende kunstner også, og jeg er faktisk rigtig travlt i øjeblikket, fordi at jeg udstiller i Skagen her i sommer, og det går faktisk rigtig godt. Malerierne, de vælter ned ad vægene. Sådan det. Så det og det er tiltrækket, fordi efter corona, så er det hårdt med tekstvirksomheden, så den skal sådan lige opdrejninger igen. Og så er jeg møgtræt, fordi jeg har tilbragt aften sammen med de to der, og hørt på Vibekes foredrag og kom alt for sent i seng. Så. Og det var spændende. Jeg var der nemlig også. Ja. Vi har lidt emner, vi sådan tager op i dag, og det vi sådan, måske sådan overskriftsmæssigt kan kalde det her emne, det er det her med, hvordan er det, man modtager kritik, når man måske forventet og uforventet lige pludselig bliver mødt med den, og bliver det bedre med andre. Så apropos foredrag, hvis vi nu vender sådan lidt tilbage, du har startet med den her foredrag, den her tur her, og det skal lytteren lige have en lille opdatering, fordi Gitte siger, at vi var afsted i går til foredraget og hørte det allerførste premiere. Ja. Ja, men helt vildt. Ja, altså det er jo noget, der blev sat i søen for 1,5 år siden, og så har det jo været udsat 2 eller 3 gange. Og så lige pludselig, så var det i går, og så var det i Aalborg. Ja. Og det var bare fantastisk, at I var der alle sammen, og der var nogle kendte ansigter, og ja, jeg var der ved at skide en kamel, for at være helt ærlig, ikke også? Fordi jeg har ikke prøvet at være på turné før, og jeg har heller ikke stået på scenen sammen med Læses Voldsen, som jo tager den faglige del af det, og skal dele hendes viden ud omkring hormoner, hvad sker der i kroppen, og så skal jeg lige på i anden afdeling og fortælle min historie, ikke? Og bringe dine erfaringer på banen, kunne vi høre, det der med, at der sad virkelig mange kvinder blandt, som så sagde, det kan jeg godt, også mig. Men lige inden selve foredrag, så er det noget med en salatsituation, hvor du lige bliver mødt det her med, at Men helt uventet med paraderne nede, står og er i sin egen verden, og kommer en lille politikant. Jamen det gør det, og det var jo egentlig bare en lille uskyldig episode, men som faktisk kommer til at fylde lidt hos mig i den bevidsthed om, at jeg åbenbart stadigvæk i læring af at sige fra. Altså jeg kan åbenbart ikke, jeg har stadigvæk et mønster med at være den søde pige, der mere siger undskyld, end egentlig at sige fra. Fordi jeg står op hos sådan en lille slagter, der har den lækreste salatbuffet, og der er rubederne i den ene side, og så skal jeg hen og finde noget broccoli der, og jeg peger og siger, at jeg vil gerne have den der, og så går jeg lidt hen, og så gør jeg det. Helt naturlig adfærd, når man er ud og handle sådan. Der er kun mig i butikken, tror jeg, men det viser sig 3 meter bag, der står der en dame, fordi at lige pludselig høre, det er da helt umuligt at holde 3 meters afstand, når du bare rammer frem og tilbage op i disken. Og jeg kigger ind i den her unge espient øjne, og hun ligner en, der har set sådan et eller andet skræmmende dyr, ikke også? Så jeg spejler mig lige ind i hende, og så vender mig om og tænker, hvor i verden kom det fra? Så står der sådan en lille sur prut for at være det helt ærlige også. Men der kunne jeg jo have sagt rigtig mange ting, men det strejfede åbenbart ikke mit hoved. Det, der strejfede mig, det var at sige undskyld. Og så tænkte jeg, nu bliver det virkelig svært, nu skal jeg have lange arme for at pege, fordi nu må jeg ikke bevæge mig. Og så da jeg kommer ud
Altså, det er jeg simpelthen så rasende. Ja. Altså, jeg tænkte, hvad er det her for en adfærd? Altså, hun kommer ind sidst, hvis hun har et problem med 3 meters afstand, og vi ikke skal have mundbind på, men jeg så tager mundbind på, eller stille der udenfor og vente. Altså, but why? Det er klart, man går frem og tilbage. Så jeg stillede mig faktisk ud ved cykelstativet. Og så havde jeg sådan en lang dialog med mig selv. Og på det ene tidspunkt gik det godt, at jeg skulle blive, og på den anden tidspunkt tænkte jeg, at det var fuldstændig idiotisk at blive. Ikke også? For jeg tænkte, hvad er det, vi har frået om munden og overfaldet hende? Men jeg havde bare ikke fået sagt det, jeg ville. Mm. Og det var mig selv, jeg var sur på. Mm. Jeg var sur på mig selv, og jeg ikke fik sagt fra i situationen. Mm. Så jeg valgte jo så at gå videre med det, jeg skulle. Altså, jeg sagde ikke mere til hende. Men det er så også det, er overraskelsen. Men det er jo det der med, at du står i færd med at vælge det, og så opstår der en situation, som du overhovedet slet ikke ser komme, og som du slet ikke tror, du egentlig skal opleve. Ja. Og det er jo der, man... Men kender I ikke det der med, at det rigtige svar, det kommer først, når man kommer ud af situationen, fordi man har fået den her overraskelse til, det var ikke en måde at kommunikere på. Nej. Jeg kunne aldrig, men det er fordi, når man bliver forbavet, så bliver man jo udsat for noget, man aldrig selv kunne finde på at sige. Ja. Og så det der med... Om, hvorfor siger jeg undskyld? Altså, jeg har jo ikke gjort noget galt. Nej. Jeg var så irriteret på mig selv. Ja. Og så ringede så min mand Frank, og så fortalte sig, jeg tror det er bedst, du lige fjerner dig fra det sted, sagde han, så let it go. Ja. Altså. Ja. Men den har nagede mig, fordi den har sat nogle tanker i gang med det der med at sige fra. Ja. Som jeg er også spændt på at høre de andre damer om. Og mere nemt ved at sige fra i den situation. Fordi det er jo altid klart, det er altid nemt at sige fra, hvis man har øvet sig. Lige præcis, hvis du er forberedt og kok suppe nok på, hvad jeg skal sige, er man jo klar med sit angreb. Ikke? Ja. Det er jo det, der man bliver taget med bukserne nede og hvad sådan. Så jeg har altså lige behov for at blive 100, fordi at det tager åbenbart noget tid at lære det. Ja. Ikke også? Ja. Men hvordan er det i jeres liv? Gitte, har du en oplevelse, hvor du også har prøvet det der med, at man står med healen? Ja, men jeg kan ikke sådan... Der er ikke sådan nogle episoder, der sådan lige fester sig. Nej, det synes jeg ikke. Har du okay ved sådan det der med, når man lige bliver mødt med en kritik, som vi oplever lige at vende rundt og så sige, pas du lige din egen butik, eller bliver du også mundlam og laver den der... Nej, jeg siger noget. Altså, der er jeg nok lidt mere grov. Jeg siger... et eller andet passende situation. Ja. Men jeg er det nysgerrige. Hvad ville du have sagt? Jamen, jeg tror, jeg ville have vendt den til sådan et eller andet positivt. Altså, jeg havde en lille oplevelse forleden dag, hvor jeg var ved dyrlægen med min hund, ikke? Hvor der var en dame inden, der kom bærende på hendes hund, fordi at hun skulle i hvert fald ikke ned til, hvis han havde mundbind over det hele, havde hun selv om alt det der, det var væk, ikke også? Og hysterisk, fordi hun ville ikke røre, fordi hun ville ikke afleve mailadresse, og hun ville ikke røre ved noget, og der skulle sprittes af, og alt sådan noget. Og så kom dialogen egentlig, at om de måtte få hendes mailadresse. Og så begyndte hun at skabe sig over at skulle aflevere den her mailadresse. Det er egentlig bare for at sende fakturen, og så en reminder om, at du har altså en dyrlæge tid, ikke? Og så begynder hun sådan at forsøge at få mig med i den, ikke? Også, at det har de heller ikke noget at bruge til. Og så i stedet for så henvender mig egentlig til klinikassistenten og siger, at jeg synes simpelthen, det er sådan en fin service, I har herude. Ja. At man får det hele på mail, og man er altid så velformeret. Ej, hvor godt. Og så ignorerede jeg hende egentlig bare, fordi jeg tænkte, at dig gider ikke at spille 5 minutter på. Ej, men du bliver jo direkte angrebet, så der vil jeg jo nok bare... Altså, vi taler jo bogstaveligt talt om baghovedsangreb, fordi hun står bag ved mig. Yes. Ikke også? Jeg har ikke set hende. Men det er jo uanset, om man har set vedkommende. Jeg synes jo, det er et rigtig godt eksempel, du kommer med der. Ja. Fordi det er jo rigtig sæt fokus på det, der giver god energi. Ja. Og så vend blikket væk. Fordi hun er bare ude og høre stemmer hende den anden. Hun vil bare have publikum, der klapper over. Ja. Det er også for dårligt med den mailadresse. Hun kunne lige så godt sidde på Facebook og skrive en lille andet grim, som er så meget oppe i tiden. Ja. Også, hvor man kan ikke skrive noget som helst uden sig. Så får du altså bare et eller andet. Har du oplevet det? Ja, det har jeg ved Gud. Og det er, hvis det er sådan, at jeg går ind og kommenterer på et eller andet politisk, hvor at der så er nogen, der ikke er enige. Og jeg vil have retten til at kommentere på noget, der er politisk, men jeg gør det ordentligt, og jeg skriver aldrig noget grimt, fordi jeg er ordentligt opdraget hjemmefra. Men jeg tror, at grunden til, at man ikke reagerer så stærkt, det kan også have noget at gøre med den måde, man er opdraget på, ens opvækst og hvad man har oplevet gennem livet. At hvis man aldrig har været vant til, hvordan det stiller sig i front, og man altid har været vant til, at der er nogen, der sådan er noget mere og er noget akademisk, så er der sådan lidt... jeg bliver sådan lidt introvert i konflikten og tænker, nå ja, fred. Ikke også? Ja, og det er så men sjovt, jeg vil egentlig gerne ud med det. Så jeg synes, den er lidt svær. Men måske det faktisk lige kunne være emnet til en anden podcast, det der, fordi der er noget jeg tror, gældende for os alle tre, at vi er fra den generation, hvor at det er autoriteter, man skal have respekt for. Så har jeg i hvert fald lært derhjemme, så der er nogen, man ikke går op imod.
hvor man ligesom sådan trækker sig. Hvis der kommer en autoritet, så har man ikke mod, hvor jeg i hvert fald kan se på de yngre familiemedlemmer herhjemme. Altså, de har da ikke nogen problem med autoriteter. Mm. Altså, de har ikke den samme respekt. Mm. Hvor vi har jo, det kunne man, nu ved jeg godt, det er et lidt underligt eksempel, det her. Men på gravstenen, hvis man går hen på kirkegården, og man ser dem, der er, det skulle ikke grine sig, at de er døde, men så ser man jo, at i gamle dage, så stod titlen jo på, på hvad de var, ikke også? Overretssagfører, eller overlærer, eller gårdejer, ikke også? Altså, der var jo en respekt dengang for de der ting. Mm. Det har vi jo ikke i dag. Så jeg tror, tænk om det er noget, vi har med fra generationen. Men jeg synes også, at respekten, den er gået fløjten generelt, fordi vi har ikke respekt for noget som helst længere. Altså alt, det bliver også fremstillet i medierne, altså til de inderste trusser og deller, og folk bliver ros for at fremvise alt. Så er der jo egentlig ikke noget at sige til, at man også egentlig oplever, at alt er tilladt. Ja. Fordi du skal helst være sådan lidt anderledes og utræret, og du skal helst råbe og skrige, fordi så er der 1000 likes, hvis du siger et eller andet rigtig grimt. Mm. Så jeg tror, at man bliver sådan lidt overrasket i situationen. Det bliver vi. Det skal man blive mindst overrasket som dig. Når den, altså, det er jo ikke at konfrontere et menneske, man står i et supermarked sammen med, men noget andet er jo at konfrontere nogen på de sociale medier. Ikke? Mm. Det er jo så nemt at sidde der bag tastaturet, og så fyrer du af det, du har lyst. Ikke? Når du opretter en anonym profil, ikke? Og så sidder du bare og hater til højre og venstre. Ikke? Altså, det er sådan en lidt underlig kultur, og Er det ikke sladder? Altså, det er så jo egentlig, tænker det. Bysladder. Nej, ja, jamen det er nemlig den der, det er jo bare en ny form for bysladder. Ja, ja. Fordi det har altid det her med at råbe og skrige, også at sige fra og sådan noget, ikke? Og der har altid været, når man også ser gamle film, og man sådan egentlig også hører måske nogle historier fra ens forældres barndom og sådan noget, så der har altid været nogle møgkællinger, eller nogle stodder, et eller andet, som altid er utilfreds, altid har det der problem, som kan være bare sådan som det. Det kunne lige så godt være foregået også, faktisk, på et andet tidspunkt, et eller andet med, at så ville hun måske have sagt, kan du ikke snart blive færdig? Altså, hvor lang tid skal det her tage? Ikke? Altså, det er hele tiden det der med at kommentere, og det der med at ikke at have overskud til andre mennesker, og egentlig stille sig selv lidt i baggrunden. Og det tror jeg altså, at det har altid det er altid været der. Ja. Men nu er det bare nemt at kan sætte sig bag den skærm, og så få nogle kommentarer kørt ud over, og så er lidt grim i lige pludselig, i stedet for det kun er en sladder fra nabokone til nabokone, eller hvad det kunne være, så er det lige pludselig ud til flere tusind mennesker. Men jeg er da helt enig med Gitte, og helt enig med dig, men det jeg også har lagt mærke til, især på Instagram, det er det der med, at man begynder at udstille sig selv. Altså de kendte, de sidder lige, og så laver de lige den der med maven, og så skal man se de her deler. Og sådan noget. Ja, jeg tænker også, bare, hvor bærer det hen? Fordi til sidst, så har du jo vist alt. Jeg kan godt forstå den dialog, de gerne vil have gang i, at de gerne vil vise, jamen prøver vi også almindelige piger for at komme op med det glansbillede. Det kan jeg godt forstå. Men det, hvor jeg lige lader den hoppe videre, som du også er inde på, Gitte, det er, jamen, hvor langt skal vi ud for at få opmærksomheden? Altså, hvad skal der til? Altså, hvor vildt skal det være til sidst? Mm. Men jeg synes også, der er to ting i det. For det første er det den tendens, der er i øjeblikket med, at vi skal udstille os selv, og om du er 50 eller om du er 75, så skulle du altså hoppe uden tøj og fremstille dig selv. Ja. Og samtidig så har man MeToo-bølgen, hvor man som kvinde forlanger respekt, og mænd skal ikke kigge på en, og de må i hvert fald slet ikke sige, hvordan man ser ud. Ikke? De må ikke kommentere på det. Men du ser jo aldrig mænd udstille sig på den måde, som kvinder gør. Right. Mænd som popstjerner, de optræder sgu heller ikke halve nøgne eller netstrømper. Altså, de kommer og leverer det, de skal. Mm. Så det er sådan den ene del af det. Den anden, du ser egentlig, det er kvindebilledet. Det er ikke også kvinder, der er på Instagram. Det ved jeg ikke. Jeg kender ikke statistikken på det, men jeg synes, der er en anden form for kritik, som jeg har langt sværere ved, end den der umiddelbare kritik. Og det er den der velmente, faglige kritik, hvor jeg gør, at jeg ikke føler mig god nok. Eksempelvis, hvis vi tager corona, den er vi sgu nødt til at tale om en gang imellem, at det er mega hårdt at komme tilbage på sporet og få kundeporteføljen ind igen. Og så er der nogen, som er rigtig dygtige mænd, de er enormt dygtige til at sælge, der så siger til mig, at du skal bare gøre, jamen det nytter ikke noget, du gør sådan, jamen det kan ikke nytte noget, når jeg ikke kan, altså, jamen så må du tage et kursus, ikke? Eller så må du,
Altså den der form for kritik, hvor at man egentlig ikke sætter sig ind i det andet menneske og siger, hvad er det rent faktisk? Lidt ligesom når man skulle sælge til en kunde. Man finder ud af, hvad er det for behov kunden har. Ikke? Du kan heller ikke sælge 37 ens artikler i Appetize. Du er nødt til at fokusere, du har nævnt det på et tidspunkt, du er nødt til at fokusere på, hvad er det din kunde har brug for, hvilket du i øvrigt er rigtig god til. Men det samme, når man skal give kritik til et andet menneske, jamen, hvor er det menneske lige hen, man vil give kritikken til? Og vedkommende egentlig klar til at tage imod det. Der føler jeg nogle gange, at jeg bliver blæst bagover, og så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Så bliver jeg virkelig mundlam og tænker, okay, det er nok mig, der er fuldstændig forkert på. Men der tror jeg også på, at man på et eller andet tidspunkt, så, om man så er 30 år, når man lærer at sige fra, eller det er 50, eller først som 70-årig, men jeg tror på et eller andet tidspunkt, så sker der et eller andet ind i en, for det kunne jeg mærke med mig selv i hvert fald, at jeg har også altid bare trukket mig tilbage, og så næsten bukket og sagt, det må du virkelig undskylde, at der opstod en situation her, som du ikke synes var passende eller rigtig eller et eller andet. Men på et tidspunkt, der får jeg egentlig det her med, at så er det nok. Nu er det nok det her. Ja. Altså jeg gider simpelthen ikke at finde mig. Jeg gider ikke at komme ud og så bruge faktisk en hel dag, eller som tider flere dage. Jeg kan, og nogle gange så har man måske haft den episode, den der ligger over i baghovedet, jamen fandme i flere år, og man glemmer det aldrig, fordi det var nedværdigende, det gav så meget dårlig energi ind i en, at man glemmer det aldrig, og det gider jeg simpelthen ikke mere. Og så derfor så er jeg næsten altid i beredskab. Jamen det er jeg, fordi at på en eller anden led, og jeg har en mand, der er rigtig god til det. Så jeg har også sådan taget lidt ved lære, og han er rigtig, rigtig god til, han er kvik sådan her, og det er du jo egentlig også. Det er også derfor, det, jeg tror også, det er din, du skal stadigvæk være en sød pige, Vibeke, fordi det skal man skal opføre sig ordentligt. Mm. Men når der er nogen, der ikke opfører sig ordentligt, så må man sgu gerne have lov at reagere tilbage, og så man må man også gerne sige fra. Ja, for man kan jo opføre sig ordentligt og være en sød pige, det kan man nemlig, og tage hensyn til andre, og stadigvæk. Ja. Sig fra, ikke? Ja. Så man behøver jo ikke at være en bullerbasse. Nej, og man skal ikke være grim. Man skal ikke være grim. Man skal gøre det på en ordentlig måde, og det skal være sådan, at man ligesom kan sige til den anden, det var ikke i orden, det du gjorde der. Eller, hvad er egentlig dit problem? Hvad er det? Hvad er det, eller du er? Eller hun er kærlighed, så hun har da godt nok større problemer, end der kan være herinde. Men det får man bare ikke sagt fra med. Nej, men det er det, man skal faktisk have det der beredskab, og man skal faktisk, fordi at du kan godt regne med, at du ikke er den første og den sidste, hun gør det overfor. Nej, jamen, det kunne jeg godt se. Men der er ikke ret mange, der siger fra overfor det. Det er der ikke. Men det er pudsigt, at vi skal mødes af de der mavepuster i forskellige versioner og oplevelser. Ikke? Jeg tænker altså, du sidder garanteret derhjemme, eller måske i bilen, eller hvor du sidder og lytter med, eller sidder med, og har en oplevelse også, og tænker, hvornår stopper det? Og det stopper jo faktisk først, når man får sagt fra. Ja. Og så kan man sige, jamen behøver vi alt det her MeToo, og behøver vi alt det her råben op, og kan vi ikke snart få noget ro, ikke? Og måske sidder du her nordjyde og tænker, vi vil gerne have sådan halvt, kan vi ikke tage lidt kolde, altså kan vi trække en håndbremse lige, slappe lidt af og tage en kaffe. Og det er rigtigt, nogle gange tror jeg, at vi alle sammen er enige om, at det er godt at sige pyt, vende kinden til, og sige manjana eller noget, og alt det bedste til dig også. Og nogle gange, så tror jeg bare, at det er rigtig godt lige at få markeret, hvor grænsen går, ikke? Altså, og der skal jo være nogen, der siger fra. For ellers så er det jo, at tingene bliver ved med at skride, ikke? Altså. Men også når det er noget personligt. Altså det er det der med, at det bliver noget personligt. Jeg er også mere eller mindre ligeglad, når det foregår ude i et åbent forum. Mm. Eller hvis det ikke er personligt. Mm. Men når det er sådan, at det berører personligt, så er jeg ikke ligeglad. Fordi så vil jeg have lov at sige fra. Og så vil jeg også have lov at sige, det er ikke i orden. Okay. Og at der er nogle gange nogen, der sætter sig selv op på en piedestal, hvor man egentlig hele tiden føler, at de taler ned og taler ned og taler ned. Og den har jeg så svært ved. Ja, lige præcis. Fordi hvem bestemmer, hvad man er værd, ikke? Og hvad er det? Altså, lige præcis. Ja. Vi lukker lige så stille af nu vores time is up, som det så fint hedder. Men vi vender jo frygteligt tilbage, så hvad det siger I The Julekalender? Bare følg med i noget af afsnit. Apropos december. Ja. Tak fordi I har lyst til at være med. Det er som sagt altid dejligt. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal have noget af det her emne op. Jeg ved, at Gitte, hun er blandt andet, der kører sin egen lille sådan
kampagne i forhold til, hvad det er, man slår op på sine sociale medier, og lidt har den her, hvis du ikke kan lide lugten i bageriet, så kan du bare pille lov, altså. Tak fordi du er med, tak fordi du henholdt. Og det betyder at slå på dansk. Tak fordi du så og lyttede. Ha' en god dag. Hej hej. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreative. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.